Hej alle sammen, så er det anden video, der går fra Rio. Jeg har nu været her i 4 dage, tror jeg, og er helt vild med det. Så jeg har lige booket 2 ekstra nætter på det her hostel, og så bliver her ind til på mandag. Og jeg skal så flyve til Cuba på næste fredag. Så fra på mandag til på fredag har jeg booket et par nætter på en lille ø, en relativt stor ø, der hedder Isla Grande, som ligger syd for kysten i Rio de Janeiro stat. Faktisk det kort, der er her om bagved, ligesom jeg kan finde øen. Der var den. Så den ligger lige bag ved Solebenet. Men det er en fin ø med en masse uberørt regnskov, som man kan vandre igennem. Der er en masse fine stier, og så er der en fin lille hovedby, hvor bådene de kommer ind, og hvor der både er barer og masser af hoteller og lækre små restauranter og masser at lave. Man kan også dykke, og man kan sejle rundt om øen og besøge de mange lækre strande, der er rundt omkring. Så det tror jeg, det skal nok blive et par fede dage. Men indtil videre så er jeg super glad for at være i Rio. I går så tog jeg ud på en lille tur, troede jeg, med en svensker, der hedder Rasmus, og en portugiser, der hedder Ida. Og vi skulle egentlig bare have været henne i en lille park ved siden af en stor sø, der ligger i Rio. Og så skulle vi vist have været på museum bagefter. Men parkbetjenten, eller nu kalder ham, som gik, han ledte os på den forkerte vej. Så efter at have gået igennem junglen, og godt nok undrede os over, at der var lidt langt til det lille vandfald, vi prøvede at finde, så mødte vi 2 amerikanere, som gik på den samme sti som os. Vi fandt så ud af, at vi var på vej op til den store Kristus-statue, den store Jesus-statue, der står og kigger ud over hele byen. Og det var faktisk der, vi ville have været henne til at starte med, og taget den sti, som vi havde hørt eksisterede. Men der var så dårligt vejr, at man ikke ville kunne se noget deroppe. Og ganske rigtigt så begyndte skyerne også at samle sig omkring bjerget, så jeg fik nogle helt fantastiske billeder fra junglestien, hvor vi er midt inde i en stor sky, og alt blev helt mørkt, det var fugtigt. Men det var en ret udfordrende sti, man skulle kravle op af bjergsider og så videre. Så det var ret godt, at jeg havde fået mine vandresko på. Og så til sidst, så kom vi så ud på vejen, som fører op til den store Jesus-statue. Og lige da vi var kommet ud på vejen, ud af junglen, så begyndte det bare at styrte ned. Og på de 500 meter fra junglen og op til læ op i souvenirbutikken, så blev vi fuldstændig gennemblødt. Og da vi så skulle hjem, fordi vi tog ikke op til selve platformen med statuen, fordi man ikke kunne se noget alligevel. Så vi tog bare et tog ned, hvor jeg tilfældigvis mødte, eller hvor der tilfældigvis var, 35 danske pensionerede landmænd fra Jylland hovedsageligt, som var ude at rejse på en grupperejse i Brasilien. Og de var lige ankommet dagen før, så det var ret hyggeligt. Vi havde snakket med dem og genopfrisket mit jyske. Der var både sønderjyder og vestjyder og nordjyder og så videre. Så det var spændende. Og så kom vi så heldigvis ned igen, men det var iskoldt at sidde i bussen, fordi der var aircondition til, og vi var fuldstændig gennemblødte. Og så sad bussen ovenikøbet fast i trafikken, så det tog næsten 2 timer at komme hjem. Så det var virkelig rart at komme hjem og få et varmt bad i går aftes, men en fed dag og en fed oplevelse. Så jeg tror, jeg tager ud til statuen igen i morgen, hvor vejret forhåbentlig er lidt bedre, og så får taget en masse billeder og faktisk kommer op og ser den. Så jeg har været på toppen af bjerget, jeg har været 10 meter fra statuen i fugleflugt, men jeg så den ikke. Så alt godt herfra. Håber I har det godt derhjemme. Hej.